til en helt meget kølig dag i den her række af mange irriterende kølige dage. Og jeg vil sige tak, fordi jeg trods af sommervarmen og våde indenfor, det er vi rigtig glade for. Og jeg er jo fuldt smæk på i dag. Vi har jo drengene siddet klar i morgen. De har glædet sig rigtig meget. Og de har øvet sig og mere. Så det glæder jeg mig virkelig til at høre mere til, og de også kan spille godt. Og så er koret, de er altid gode. Vi starter lidt hårdt ud med sådan lidt moderne græsko funk, ikke? Hvor det virkelig bare funker ud af, og virkelig er hårdt. Og så plejer vi jo at være kort, som vi ellers rejser meget igennem, som gospels historie. Vi prøver gerne at have noget nyt, og noget gammelt, og noget blandet, og noget stille, og noget mere larmende, og noget andet. Skulle I nu få lyst til på et eller andet tidspunkt bare lige sådan rejse op og sådan sige halleluja! Så er det faktisk til at det er helt okay, eller what's the highest praise? Halleluja! De ved det, og jeg ved det, og vi ved det, jeg ved det, så I må gerne. Altså, det er helt fint, I kommer til at spørge ind. Vi tager lidt tilbage, så vi tager faktisk helt tilbage til sådan en start af 70'erne faktisk. Vi ved måske faktisk lige 60'erne også. Til en lille sang, der hedder Jesus is the answer. Og Mette, hun kommer ned og synger. Thank you.
Jeg synes bare, jeg fornemmer, at jeg skal være lidt med, ikke, i dag. Ikke? Så jeg, altså, vil I godt høre en mere? Ja! Og du kan høre en selv. Ja! Vil I gerne have en mere? Ja! Lise, vil I en mere? Ja! Og det er ikke bare, det synes meget godt. Vi kommer altså ind til at bless this holy name. Yeah.
i de kirker, som vi har vores inspiration fra, sammen med vores sundhedsminister, så siger man, I'm gonna take it to church! Halleluja! Og så har man noget helt vejen, ikke? Ja. Det ved jeg, altså, jeg ved godt, hvad jeg siger. Jeg prøver bare. Alright, vi går lidt videre. Halleluja! Her kommer sådan noget. I just wanna preach. Thank you.
Og det er den her sæson, eller hvad man kan sige, de sidste par sæsoner har været præget lidt af, men man skal ikke klage, fordi corona har jo lært os alle sammen et eller andet, tror jeg. Vi har fået et eller andet med os i bagagen, som måske også var meget sundt. Altså, man kan lige ryste lidt ind i og finde ud af, hvad er det egentlig, der er vigtigt her i livet. Eller mange af jer har haft det sådan, tror jeg. Det her med, at det er faktisk vigtigt, at vi kan mødes med dem, vi holder af. Det er vigtigt, at vi kommer tilbage til vores sport, eller vores foreningsliv, eller vores lokale bar. Eller hvad det nu er, det er vigtigt at komme ind. Jeg kunne godt blive ved, hvad jeg sagde. Vi kan mødes derovre bagefter. Ja. Det her med, at vi har alle sammen fundet ud af, hvad er vigtigt i livet. Og for mig, der handler det i hvert fald om, at man beskæftiger sig med det, man kan lide. Og når jeg så vender mig om til jer, så er det for at sige, at jeg kan faktisk godt lide at beskæftige mig med jer. Og så skal jeg finde. Ja. Og bare det, der er nogen for min skyld, der tager pænt tøj på, det må jo i sig selv være en bedrift. Og stiller sig op sådan en lørdag her, hvor man egentlig burde sidde i den her omrøg og på vores fritz. Hvad hedder det? Men den næste sang, vi skal spille, den hedder Not About Us. Og den er, jeg kan godt lide den sang, fordi for det første er den mega fed, altså funky. Men så synes jeg også, det er vigtigt at fortælle jer, at det handler ikke altid om os. Det handler om noget andet og noget større. Hvad er det gospel kan? Jamen det er bare at give og give og give og give. Det handler ikke om os, det handler ikke om jer. Det handler om noget større. Det handler om, at man tager det, man har brug for, og man får det, man har brug for, når man har brug for det. Og der er stadig, vi finder det, så er det her også, som vi gerne give jer. Er I med på det? Halleluja. Kan I huske det? Jesus.
Christian, prøv lige at spille i D-dur. Prøv at spille i D-dur. Altså bare en D-akkord. Prøv lige at rejse op. Yes! Der er en, der ved, hvordan det er. Hvis du endelig hurtigt lærer jer en tekst til en sang. Okay, er I klar? Amen. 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 Skal vi lige prøve at gennemgå det igen? Eller hvad? Er I okay med? Vi prøver lige igen. Det var altså amen, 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 amen. Det betyder amen, hvis jeg skulle være tvivl. Der var en, der var tvivl dernede. Hå, okay, ja. Okay, det er fint. Og så tænkte jeg, du sagde, så, vil du kende det? Det er sådan, amen. Thank you.
Det kan lige varme lidt. Altså, jeg kan jo ikke sætte af og spise kager lidt, med, hvor I bare sidder stille. Altså, skal I så... Fordi så kan I spise ekstra meget kage. Nu har I også blivet ved, at jeg vil spise. Vi kan så lidt sammen mere dog inde. Inden det, i hvert fald. Den her sang, den hedder Lilla. Thank you.
Det der med, at det der med, at ordene her siger egentlig bare love to love is love. Det er god mening, at elske er at elske. Og så er det ikke mere simpelt eller besværligt eller noget andet. To love is to love. Er det ikke nemt? Det er lige ikke? Husk nu at elske hinanden. Og i mellemtiden er der jo kommet lidt information på den her. Og det er jo godt, det er derfor, I er kommet. Det er pause, det er kage, det er kaffe. Og jeg ved, at der er nogen fra KM, der måske ikke skal løbe for, det her. Og så vil jeg bare sige, ja, hvis ikke I har, så køb og hjælp, støt kåret lidt. Vi har haft en hård coronatid også. I ved, hvordan det er. Men det ved jeg ikke, at I er så gode til det, og I er så glade for det. Så tusind tak, og indtil nu, og vi kalder på jer efter en lille pause.
sammenslutning, eller hvad man kan kalde det, af kor, som mødes, jeres 5-6 forskellige kor, gospelkor selvfølgelig, som mødes en gang imellem, og familien var vi jo tur i Holbæk, og så var der en, der sagde, vi skal bare synge den næste sang her, den her, der hedder Halleluja Rødlig, fordi den kan alle gospelkor. Og der har vi faktisk prøvet at lære på et tidspunkt, og så er det ikke rigtig noget at lære alligevel, og så tænkte jeg, nu skal det altså lære, fordi nu hører jeg, at jeg har opdaget de her noget. Så dem stjæl vi, og så har vi det en. Og det er sådan en af de sange, hvor jeg tænker, men altså, man bliver nødt til at komme op tog. Fordi, altså, I kan ikke sidde stille. Altså, og det er, hvis I, det er virkelig bare, altså, min generation vil nok sige, vi skal lave en Carlton-dans på den her sang. Altså, og til dem, jeg ikke ved, hvad det er, så er det Tom Jones. Snart op, lige nu, to, altså, det er sådan, vi er herude i, altså. Man er nødt til bare, ikke? Det kan man ikke gøre. Thank you.
Det er faktisk. Tak skal I have! Det må jeg nogle gange sige. Vi er så optaget, jeg synes, det er fedt. Jeg synes selv, det er fedt. Jeg ved godt, det er lidt selvfedt at sige på en eller anden måde. Sådan er det bare. Ja. Halleluja. Praise the Lord. Let's go. Let's, come on, let's give some thanks now. Oh,
Vi kommer jo igennem mange ting her i livet, og vi kommer også igennem sådan en koncert her. Og vi har lige sådan, måske, altså vi er faktisk sidste sang nu, men... Nej, nu må du lige være med til at øge suspensen her. Ja, vi er faktisk ved at være færdige, og hvis Karin, du må godt bladre dig egentlig på til det næste vej. Kan vi sige tak til Karin? Se, der er nogle gange, når man har lavet gospel i mange år, så bliver man pludselig inspireret til at skrive en lille sang. Og jeg er blevet drillet rigtig meget med den her sang. Faktisk, fordi der er mange, der mener, at den lyder som noget andet. Men den er ikke stjålet på nogen måde. Og hvis I sidder derude lidt og synger med på den sang, det ikke er, så skal I ikke synge noget. Men, ja. Men I skal bare drive hen i teksten. Det er kun fire små linjer og en lille omkvæd på 12 linjer, og så 6 linjer og noget omkvæd, og noget 12 linjer og noget mere omkvæd og noget andet. Men da den her sang kom ud, der handlede det bare om, det her med praise to God. Altså det er sådan, tak for alt det, der er godt i mit liv. Praise to God for all here. Altså det er bare, tak for det. En takkesang. Og dermed også selvfølgelig en tak til jer. Thank you.
har haft en forøgelsegang, og er langt om inden, og vi er lidt i gang igen efter corona. Vi har været med til at stænge til en, der er 9 konfirmationer her i kirken. Vi har sunget til kønnevisser, og vi har været i Tivoli og været med til gospelfestival. Og så har vi jo i år prøvet at lave 2 sommerkoncerter, så hvis I ikke kan fortsætte med at feste med os, så kom igen på mandag kl. 19, og giver vi den gas igen. Thank you.
Jesus, Father.